Synes du selv, at du bruger din telefon meget? Her på Ryslinge Efterskole, der har vi undersøgt, hvor meget forældre bruger deres mobil, og hvordan det egentlig påvirker os som børn. Vi hører så meget om, hvor meget unge mennesker bruger deres mobiltelefoner, men vi hører ikke særlig tit om, hvordan voksne og forældre bruger deres. Vi har spurgt en lærer her på skolen, hvor mange timer om dagen hun bruger på hendes telefon. Hun siger 3 timer, og det siger undersøgelserne også. Min mor, hun bruger sin mobil sådan rimelig meget faktisk. 7 ud af 10 elever her på Ryslinge Efterskole mener, at deres forældres brug af mobiltelefon faktisk påvirker dem. Så det kan være ret nederen, fordi hvis det er mig og min mor, vi sidder og snakker, ikke? Så kan det være, at hun lige pludselig bare tager telefonen frem og åbner Heyday. Synes du selv, at du bruger din telefon meget? Ja, det gør jeg jo. Det er jo også fordi, at telefonen jo ligesom er et redskab, man skal bruge til alle mulige ting. Jeg bruger den til alle mulige praktiske ting. Tjekke Aula og læse beskeder og se en film. Så vores konklusion er, at både børn og voksne altså bruger deres mobil lidt for meget. Så måske engang imellem vi kunne lægge dem væk for at være sammen.